Hej, jeg hedder Anna. Hej Anna. Jeg fik konstateret kræft for 7 måneder siden i sommer. Jeg har fået en inopereret svulst, og ja, det har været rigtig hårdt at sige noget, at jeg har tabt mit hår. Men hvad er det så, der holder dig oppe? Altså, det må være vandet. Kigger du også lige en gang i munden her, hvis du lige kunne den rigtig godt op? Ja. Har du oplevet noget hosen eller noget på det seneste? Ja, ja, en del. Jamen, det hænger jo fint sammen med kemobivirkningerne. Skal lægen have fundet en ny behandling til dig? Seriøst? Ja. Er det ikke en god nyhed? Ja. Ja, det er 60% chance, at det virker. Så det er faktisk rigtig godt. Ja. Ja. Hej. Hvor går du? Hej. Hvad er det for en race? Det er en schæferhund. Hvor skal du hen? Jeg skal bare lige her, jeg bor herovre. Men det skal jeg også, så kan vi bare gå sammen. Ja. Ja. Er du klar? Ja. Og så den der, den skal sådan ind under der. Ja. Nej. Den anden vej rundt. Hvordan? Og så sådan der. Sådan. Ja, sådan du havde lige før. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Og så bare kast. Der er noget, vi skal snakke om. Hvad er der? Jeg kan ikke være sammen med dig længere. Hvad mener du, hvorfor ikke? Det er simpelthen for hårdt for mig. Og det er slut nu. Okay. Det er nogen, jeg skal sige til dig, skat. Hvad er der? Lægen har vinget, og de siger, at du lever ikke op til kravene, og så behandlingen det begge ikke. Nej, jeg ved ikke, om jeg kan mere nu.